skal sige ligesom tv-køkkenet og sådan noget. Ja, her står vi ved grillen. Og det tager jo selvfølgelig sin tid, så men altså en god time tid til at varme op i kullene, og så på med dem, og så lige altid sørge for at få resten kørt af en gang med en stålbørste. Det ville virke godt, hvis du nogle gange lige kiggede ind i kameraet, når du talte. Men vi har naturligvis snydt lidt, fordi det her tager lidt tid. Så her har vi simpelthen et fad med helt nylavet både pølser og hamburgerryg. Okay, og det er noget, du har snydt. Det har du lavet i går, eller hvad? Det har jeg lavet i går. Og så... Bare så man kunne se, hvordan tingene ligesom kommer til at se ud. Og det står så bare lige og luner i solen nu. Det står og luner i solen, det er simpelthen nok. Altså med de varmegrader, vi kører herhjemme, så er det simpelthen nok. Lige under et glaslåg, ellers virker det ikke. Og jamen, vi har lidt forskellige her. Vi har hamburgerryg. Vi har noget kylling, brystfilet, og vi har nogle røde pølser. Det er jo rigtig dansk. Der er jo ikke en tilsommer uden pølser i Danmark. Så det skal simpelthen bare stå her og blive færdig, indtil det lugter lidt. Er der ikke andre ting, der mangler? Jo, altså, hvis vi nu skal fuldende en dansk grillsommer, så siger vi øl og rødvin en masse. Og gerne, når man står og arbejder, men det er ikke sådan, når man har dårlige assistenter, der ikke kommer løbende med det. Og det går under betegnelsen hvad her i Danmark? Hygge. Nå, jeg tænker mere på Busa, men... Ja, men også Busa. Kært barn har mange navne, jo. Det skal man huske. Okay. Ja. Men normalt så har man en assistent spisende rundt efter som en kold bajer, men jeg ved ikke. Okay, lige et øjeblik, så skal jeg se, hvor hun er blevet af. Ja, det var godt. Der havde vi assistenten. Husk nu, når man laver mad, må ikke slå og rave sig i håret, fik det fingre. Det er da mit køkken. Ja, men du er på tv. Her har vi jo så. Ja, det betyder også, at du kan høre os, mor. Nå, for Sørensen. Naturligvis. Noget indbegrebet dansk. En royal julebrud. For tysk. Så skål.